Ville man savne din butik, hvis den forsvandt? Vil man savne dig, hvis du forsvandt? Vil nogen i dit netværk sige, giv os dig tilbage? Den passionerede. Det er ham eller hende, vi kan huske. Hvorfor er det så, at vi lader passion fylde så lidt, venner? Prøv at høre det, jeg siger bare til at give fuld gas. Bare give den alt, hvad den kan trække. Så kan det være, at man løfter et øjenbryn og siger, her er dejligt at være. Hvis man kigger ind i dine øjne, og du er sådan et daggammel torskebleg i øjnene, så tager jeg dig sgu ikke.